tager rigtig godt imod Mathias. Peter, hvis du gider at tage en af de to og gå i gang med at blande, så går jeg i gang med at blande den anden. Skal jeg bare blande den? Bare blande den, yes. Okay. Godt, ja. Og så kan du prøve at se, om du kan følge med mig her. Ja, det gør jeg. Det skal gå hurtigere, Peter. Meget hurtigt. Og se fingrene. Du siger bare stop, når du har været i gang længere. Ja. Stop! Godt, super. Fedt, perfekt. Så vælger du så en af de to og gemmer ind i dine hænder. Yes. Jeg vælger denne her. Ja, eller den anden? Ja, jeg vælger den anden. Okay, super. jeg blev i tvivl. Det er fint. Så gemmer du den inde i dine hænder. Yes. Yes, sådan her. Ja. Sådan. Når jeg så knipser, vil den være løst inde i hånden på dig. Okay. Klar? Yes. Prøv at se. Det havde været sejt, ikke? Jo, det havde det været fantastisk. Hvis du gider bare at gemme den. Ja, du gemmer og holder. Ja. Godt. Ja. Fordi det kræver jo nok, at man har prøvet det. Det er før, og jeg har jo gået til Kongo Rangsasson ret længe, hvor at det handler om at få den løst så hurtigt, som at man kan. Mit problem var bare, at lige meget, hvor meget at jeg prøvede, var jeg aldrig helt god nok. Okay. Så. Okay. Det er så fedt. Okay. Derfor måtte jeg jo lære at snyde, så jeg tænkte, at hvis jeg havde en her, ville jeg kunne tage den, kaste den op i luften, og så ville den være løst. Men det synes jeg ikke helt var godt nok. Det skulle være vildere endnu, så jeg tænkte, at med bare en hånd bag om ryggen her, så ville den også være løst. Det forstod jeg ikke lige af. Det forstod jeg reelt ikke lige af. Men. Heller ikke det var godt nok. Det skulle være vildere, så jeg tænkte, at bare med et vil den også være løst. Hvad sker der? Men Peter, ja. Jeg lovede dig, at jeg vil løse den inde i dine hænder. Der er helt vildt svedigt. Så hvis det er fint. Hvis vi lige prøver en gang til her, så vi knipser. Ja. Godt. Og kigger. Ja. Men jeg sagde ikke, hvad løsningen var den her gang, fordi løsningen nu er lige præcis at få din til at ligne min. Nej! Ikke bare på side nummer 1, også på side nummer 2, side nummer 3, 4, 5 og side nummer 6. Tak skal I have. Mathias! Yes! Kom lige over til Fætter Lasse og få en kram. Hvor er du? Hvor er du? Tak. Ej, men altså, helt ærligt. Jeg fatter kejne af, hvad der sker med de der. Og far derop, han er ikke over at ringe derop. Det er så godt. Du kan godt være stolt. Men lad mig lige høre. Ja. Hvor nervøs har du været op til i dag? Jeg har været meget nervøs. Mest på grund af min stamme er det, at jeg faktisk skal stå deroppe og være på den der måde der. Det er noget helt andet. Men prøv at høre, og stamme, det kan være fuldstændig ligegyldigt, når du løser det der på den måde. Jeg er helt, altså lad os da høre, hvad dommeren har sige. Peter, vi starter. Du er fuldstændig vidunderlig. Du er super talentfuld. Du er en fantastisk tryllekunstner. Og du er en rigtig entertainer. Og jeg vil sige, det der med at stamme, jeg synes, det er super inspirerende, fordi det virker som om, det på ingen måde er stoppende for dig. Ja. Så derfor er det lige pludselig en ekstra gave. Sådan oplever jeg det i hvert fald. Jeg synes, du har hele pakken. Ja. Jeg er helt op at køre. Og tak fordi jeg måtte være med i nummeret. Du gør det. Jeg var også nervøs. Helt svedig. Tak. Glad, men svedig. Glad, men svedig. Tak, Peter. Mathias, jeg stammede faktisk selv. Jeg stammede i rigtig mange år, og man ved godt, hvor hæmmet man bliver af det. Ja. Jeg ville ønske, at jeg havde haft en terning på det tidspunkt, fordi... De fandtes. Ja, det tror jeg nu ikke. Det havde nok ikke hjulpet mig så meget, som det havde med dig. Men jeg vil sige, den måde, at det falder bare naturligt, at du er så ekvilibristisk, at
det der tryl og matematik, hvad det nok er. Jeg forstår ingen af delene. Jeg forlanger min revisor kender til begge dele, men jeg forstår intet af det. Men den lejende måde, din stamme kommer jo bare, nu stammer jeg selv igen, kommer jo bare til at forsinke det lidt, og så bliver det andet meget forstærket på en eller anden måde, så det bliver en smuk symbiose af det. Fantastisk nummer. Tak. Jeg er fuldstændig mundlam, for en gang skyld har jeg ingen ord. Det var bare mega fortryllende, og altså seriously, hvis du gerne vil i finalen, så bravo, fordi du kom med dit pièce de résistance i aften. Tak. Så fantastisk. Ja. Nabia, jeg ved, det var godt, jeg forstod ingen lyd, men altså. Jeg tænkte, okay, jeg har luret den, der er sådan en eller anden knap et eller andet sted. Så det første, jeg gør, det er selvfølgelig bare at tage den her terning og trykke, og der er ikke nogen knap. Og det er mega irriterende, men der er ikke nogen knap, som der ligesom løser det der. Men det, du så gør til sidst, ja, og samler den på samme måde som ja, Peters dejlige svedige hænder, ja, indeni. Jeg fatter ingenting, og det er det, som der er så mega fedt ved dig, for jeg har ikke fattet noget af det, du har lavet frem til nu, og jeg kan pisse godt lide det. Og du er så sindssygt charmerende, og man bliver kæmpe fan, hvis ja, man ikke altså bare det i forvejen. Jeg synes, du er så mega sej. Ja. Tak skal du have. Tak. Savner du et gensyn med alle de skøreste og bedste klip fra Danmark har talent, så klik subscribe. Herren, som skabte alt på jord, skabte vel også dette bord.